Når vi arbejder med kernefysik, så ser vi normalt kun på atomkernen og koncentrerer os ikke om, hvad elektronerne rundt om de laver. Der er der et enkelt eksempel. Det er, når vi skal se på elektronindfangning eller electron capture henfald. Der har vi vores atomkerne her, der består af vores positive protoner og vores neutrale neutroner. Rundt om, der har vi jo altså de her elektroner, der bevæger sig i forskellige baner rundt om kernen. Og ved elektronindfangning, der er der altså en af de her elektroner, gerne fra den inderste skal, som kommer ind til kernen, bliver indfanget, og sammen med en proton bliver de omdannet til en neutron. Så det er altså det henfald, vi skal se på nu. Vi har altså en proton, en nukleon og protontal 1, der går sammen med en elektron, som har et nukleontal på 0, og det bliver til en neutron. Så vi kan se, så ladningen, den står overens nu. Vi har en proton, der har en positiv ladning, og en elektron, der har en lige så stor, men negativ ladning på venstre side, og så har vi en neutron på højre side, som er altså neutral ladet. Så ladningen passer. Til gengæld har vi en lepton her på venstre siden i form af en elektron, og vi har ikke nogen på højre side. Men det er løst ved, at der også bliver udsendt en neutrino ved det her henfald. Så vi kan se, så vi har altså en proton, der sammen med en elektron bliver omdannet til en neutron og en neutrino. Så når den her neutrino, det er sådan en lille satan, der bare fiser igennem hvad som helst, og ikke rigtig udgør en stor stråling, så kan det være svært at se, hvor den her stråling kommer fra ved det her elektronindfangning. Men vi havde jo vores atomkerne, består her af nogle protoner og nogle neutroner. Og rundt om dem, der var der altså de her elektroner, der kunne være i forskellige baner. Vi har jo så en elektron, som sagt gerne fra den inderste bane, der går ind og bliver en del af kernen ved at gå sammen med en proton, og så bliver dannet en neutron. Det vil sige, når denne her elektron, den forsvinder, så er der jo altså lige pludselig en ledig plads i denne her bane. Og så kan en af elektronerne fra de baner, der ligger længere væk, altså hoppe ind og tage denne her plads. Det vil sige, så falder atomet altså i energiniveau, og så bliver der udsendt en foton. Den her foton, den kan så gerne have det er jo forskelligt, hvilken overgang der sker, eller hvilke overgang der sker. Men det kan så være en foton i for eksempel røntgenområdet, som der bliver udsendt. Lad os prøve at tage et eksempel på elektronindfangning. Det kunne for eksempel ske for kulstof 11. Kulstof, det er atom nummer 6, og det går altså sammen, eller der er en elektron, der bliver opfanget. Så vi skriver minus 1 og 0. Og når den får spist denne her elektron, så bliver en proton i kernen altså omdannet til en neutron. Det vil sige, at vi mister altså en proton og får en neutron. Så nukleontallet falder en, fordi vi mister en proton, men stiger altså så, fordi vi til gengæld modtager eller får dannet en neutron. Så det bliver altså uændret. Så har vi altså en kerne nummer 5. Det er bor. Kemisk betegnelse B. Og derudover så får vi altså så udsendt denne her neutrino. Når det altså er sket, så vil man som sagt have, at denne her borkerne, der vil der så være den her elektron, der mangler. Så der er en anden elektron, der hopper ned og snupper den her plads. Og så bliver der altså udsendt strålingen i form af en foton.